score 573 pt. Trekøjer fra 2017. Lad os prøve at kigge lidt på den fine køjevogn. Her med brusenissen i bad. Afdelingen. Håndvask. Tæt på toilet. Blæsevarme. Dejlig skab med hylder i siden. Her i bagenden. Vi har tre køjer. Får os også med to køjer. Vi har tæt for et køleskab med fryser. Med plads. Lidt skabsplads for oven og for neden. Vi har køkkenbord med skuffer med udtræk. Dejligt gasblus. Tænk lidt på, hvis det sprøjter her, så har man lavt, så det er nemt og rengøringsvenligt. Sædegruppe i siden. Vi har gulvvarme. Vi har alufælge. Vi har glasfiber. Vi har skyroof. Vi har stor dobbeltseng i forenden, som kan være en god fordel, hvis man har små børn, man kan lukke af hen i køjeafdelingen, hvis man lige selv sidder som forældre ude om aftenen og lige får en kop kaffe, når børnene er lagt i seng, så man ikke lige forstyrrer dem, når man går i seng. Så det er en helt igennem en rigtig ideel køjevogn til en børnefamilie på 5-6 mennesker. Så kom til campinggården i Ormslev og kig den her fine Adria Adora 573 PT model 2017. Starter med en pris på 177.900.